Velkommen til den her video. Vi har lige været inde i Løvebjerg. Jeg ved ikke, om I kan se det, men vi har lige været vi er på vej hjem nu. Ja. Vi har lige givet min far vores slik, fordi vi får holde det, men vi viser det, når vi kommer hjem. Vi filmer lige, når vi kommer lidt længere ned ad vejen. Hej. Gør vi det? Hej, mor. Mor. Nå, nu tager det. Det er jeg. Nå, hej. Så er vi tilbage igen. Åbenbart, men ja, vi har ikke så meget at tale om. McDonald's. Men I skal huske at like os. Ja, han er helt ret ham her. Ja. Han er en god dreng. Fuck det her. Vi skal tjene 5 minutter. Ej. Er det stoffer? Det ved jeg ikke. Er det her stoffer? Skriv det lige i kommentaren, hvis det er. Jo, Ja, der ligger også tyggegummi og alt muligt. Ja. Så tør du åbne. Nej, tør du? Nej. Nå, så lad os gå for ham. Men han fortæller, skulle likes og subscribe. Han er ret ham her. Det fortæller han. Fuck, der er en fucking motorcykel derovre. En crosser. Nå, så en crosser med. Jeg prøver at fange ham med på kamera. Jeg prøver at lave sådan, som om vi skal have billeder med ham. Altså, jeg siger det ikke sådan til ham, jeg tør ikke. Oj, shit! Vi var ved at blive kørt over. Vi var ved at blive fucking kørt over. Det er fucking parkour, det her. Det er parkour i Rusland. Ej, jeg hopper bare ned. Jeg vil ikke løse. Min arm. Min arm. Vi skal væk. Okay. Jeg ved ikke, om I kan se ham i baggrunden. Ham på en scooter.